Christoffer og Brian, de har gjort det rigtig, rigtig godt på Holbæk Teater. Og så har de fået været professionelt og fået nogle af deres gode kollegaer til Holbæk til rigtig mange forskellige forestillinger. En af dem, det er Gyngehøvdingen, som har premiere her i Museumsgården, og Flemming Jensen, som jeg er fantastisk stor fan af. Han er så afsindig morsom. Han har en krøllet hjerne, og kan sige det mest mystiske, som for nogen lyder som vold, og hvis der man hører efter, så er der faktisk mening bag ordene. Flemming, Gyngehøvdingen, hvad er det for en forestilling? Ja, altså Gyngehøvdingen er jo sådan en historie, som jeg tror, man kan sige, alle nok kender. Altså, og hvis man ikke kender den, så kender man den om Robin Hood. Det minder jo lidt om det, kan man sige. Det er jo en gammel myte, en gammel fortælling fra svenskekrigene. Og svenskekrigen, som jo nok var vores dummeste krig nogensinde i 1657. Det var der, hvor danskerne drak sig fulde. Nej, det ved jeg ikke. Det tror jeg nok har været jævnt hen hele tiden. Ikke? Men det var jo dengang, hvor man siger, at vi skal ikke gøre grin med Mellemøsten. For dengang, der var det jo sådan, at danskerne forsvarede sig mod svenskerne, der havde lejet nogle tyske lejetropper. Og danskerne fik så nogle svenskere, nemlig jøingerne, de såkaldte gyngere, til at beskytte sig mod de tyske og svenskerne havde lejet. Sådan var de dansk-svenske krig dengang. Det var nøjagtigt lige så indviklet, som Mellemøsten er i dag. De kunne lære meget af os. Det er lige så dumt. Forestillingen sidste år, der var du ikke instruktør, men det er du i år. Hvordan er det at stå her og kommentere med skuespillerne? Det er jo ikke anderledes, end når jeg ellers har været instruktør. Altså kan man sige, det er jo mig, der har skrevet det i begge tilfælde. Det er jo der, det ligger, kan man sige. Instruktionen er jo for mig at se. Instruktion drejer sig om at få folk til at blomstre, ikke kommentere med dem. Det drejer sig om at give plads til kreativitet. Sådan som man lader folk være medskabende. De skal ikke gøre, som det bliver sagt. Jeg benytter mig meget af, det er rigtig dygtige og gode skuespillere, vi har, som siger, ej, ved du hvad, der er den for lang, og du kunne ikke være sjov at gøre sådan. Så det er noget med at slippe kræfterne løs. Ellers er det at være instruktør sådan set bare at være pedel. Man skal sørge for at give plads. Så skal jeg spørge om ting. Da Jesper Klein og dig startede den første forestilling, og da sluttede den sidste forestilling, var der så meget forskel på den? Ja, den svingede. Altså, da vi spillede Gyngehøvdingen i sin tid, hvor vi kun var to mand om 52 roller, og vi løb ud og ind og skiftede sig, den kunne svinge med 20 minutter fra den ene aften til den aften. Så det var ikke noget med fra start til slut. Det var hele vejen undervejs. Det var fuldstændig ligesom, hvis man ser et diagram over nogle af bjergetapperne i Tour de France, ikke? Går op og ned. Nej, det udsprang jo meget af. Det er også derfor, jeg ikke har kunne bruge så meget af det, andet end ånden i det. Fordi meget af det var, altså Jesper og jeg var aldrig før eller siden kom til at svinge så godt med et mænd, som Jesper og jeg havde sammen. Så vi opfandt jo på stedet, og derfor var det meget forskelligt fra aften. Det var meget udisciplineret, men med vilje. To krøllede hjerner. Ja. Men det må have været sket alligevel, fordi I ikke vidste... Det var sket. Hvis vi havde sagt det, der stod i manuskriptet, så er det ikke blevet sket. Hvad så nu, hvor det er, at de her stakkels skuespillere, hvor du sådan lige pludselig får en knaldgod idé, morsom idé, hvad så? Altså undervejs? Undervejs, ja. Jamen, det gør de jo, altså, det gør de jo også. Så gør vi det. Altså, så laver vi. Men her kommer det jo til at ligge fast. Altså, de vil jo ikke improvisere undervejs. Det kan man ikke gøre. Også fordi de er tre skuespillere og et helt kor. Og der er lydeffekter, og det hele. Det er jo meget større set op. Vores var jo sådan en rigtig fjælebod. Det her er jo et stykke, der er hånd om. Og alt, hvad vi gør, er noget, vi har aftalt. Flemming, du har sindssygt mange opgaver rundt omkring. Ja. Hvordan kan du holde til det? Det er fordi, det er sjovt. Altså, kan man sige. Ja, når vi nu er færdige med prøven, der bliver jo sådan en sommerhul. Der skal jeg ind og lave en forestilling ind i København, og så tager vi jo til august, da vi er jo ved at være færdige nu, og så holder vi sommerpause, bliver den lagt i mølpose, der laver jeg sådan noget andet i København. Og så i august tager vi den så op, og så på 11 dage får vi den så ud af mølposen og op på scenen. Og så bliver det fantastisk at arbejde her i gården. I de gode gamle dage, der havde man store show, hvor der kom sjove skuespillere ind, blandt andet Kjeld Petersen, Dirk Passer, når man lavede reklamer for Valo for eksempel, og så de fik at vide, nu må jeg ikke sige Valo mere, og så spørger de ud i salen, hvad lå I af?
Det savner jeg i dag i Danmarks Radio og i TV2, de der med show kunstnere. Jamen altså, Danmarks Radio er jo ikke længere en producerende enhed. Altså DR har de også valgt at kalde sig, fordi de synes, Danmarks Radio er lidt for langt ord og for stor intellektuel udfordring. Men man har jo ikke længere... man har jo indført i DR, har man indført det, der hedder inkompetent ledelse. Det er meget vigtigt, at man at dem, der er øverst i hierarkiet og bestemmer det hele, ikke ved noget om det. I gamle dage var det folk, der selv havde lavet programmer, der sad og bestemte. Det er jo væk. Nu er det der med at have indsigt, faglig indsigt, det er et lavere plan. Det er sådan noget, de skal bare gøre, hvad der bliver sagt. Hvorimod dem, der ikke har forstand på det, de skal bestemme. Så det er jo det, man har fået indført nu. Så man kan sige, det er ikke i DR, jo, i gang imellem. Der kom det med Jonathan Spang, hvis du så det. Der kom lige pludselig, der var den igen. Ikke? Men ellers er det jo blevet en indkøbsforening. Altså, det er jo ikke længere ret meget. Dengang var det der, det voksede og blomstrede, og man fandt på i afdelinger, når man producerede. Nu køber man jo ind. Nu sætter man sig ned, og så sidder man og venter, hvad de forskellige producenter kommer og lægger på ens bord. Og det giver jo et meget stort ressourcespild, fordi de mennesker, der skal tage afgørelsen, ikke er fagligt kompetente, og det vil sige, at de kun kan tage stillingen til færdige produkter. Og det vil sige, at disse forskellige producenter, de er nødt til at lave færdige produkter, såkaldte dummies, for at de er i stand til at tage stilling til det. Det vil sige, at der bliver produceret en masse, der aldrig nogensinde skal laves, fordi den, der skal tage stilling til det, ikke kan tage stilling til en idé, man skal se det færdigt. Det er lidt spildt. Altså, så derfor, hvis du vil have sådan noget sjovt, så skal du komme her. Så skal du komme i revyeren, så skal du komme på teaterne. Der blomstrer det. Hvor kan det være, at alle revyerne i hele Danmark ikke bliver filmet og så bliver sendt på tv-kanalerne? Er det fordi, de er for dyre? Nej, overhovedet ikke. Jeg får en grop her for det. TV Charlie har faktisk gjort det i nogle år, men nogle af revyerne har de gjort det. Nu skal man jo retfærdigvis også sige, at der er jo nogle revyerne, der dør af at komme på skærmen. Hvordan? Fordi man skal sgu være der. Det er ikke altid, men der er nogle af revyerne, hvor det er synd at smide det på skærmen. Vi får jo ikke den samme oplevelse. Det gælder også med filmet teater. Det er jo noget, der er lavet med henblik på, at man er til stede, både dem, der optræder og dem, der lytter. Så derfor er det samtidig en bjørnetjeneste, man gør en forestilling ved at sende den på tv. Men jo ikke altid, men det er mig lidt, fordi Sjovsrevyen bliver jo altid optaget. Og det vil sige, at der er en frygtelig masse mennesker, der tror, at Sjovsrevyen er lige med Dansk Revy. Der er en stor forskellighed i Dansk Revy, og Sjovsrevyen er på ingen måde den bedste. Det er forskelligt fra år til år, og fra smag til smag, kan man sige. De er skide gode i Sjovsrevyen, det er ikke nær det. Men der bliver lavet flere raffinementer andre steder, men det kommer aldrig på samme måde. Der er en masse, der bare tror, at de ved noget om revy, fordi de ser Sjovsrevyen. Det kan de ikke. Men du har selv været med i revy i flere år. Jeg er vokset ind i revyen, har lavet revyer. Nu har jeg forsøgt, fordi jeg synes, at revyerne er blevet lidt musikaliseret. Så derfor har jeg fået opsøgt noget, jeg har altid... Da de der stand-upper kom frem, tænker jeg, det er dog forfærdeligt. Og var det primitivt, og var det under bæltestedet, og var det aggressivt. Men så fandt jeg nogen politiske stand-upper. Så nu har vi lavet noget, der hedder stand-up-revyen. Fordi jeg synes tit, at i revyerne, efter den musikalisering, der er sket, at folk ikke hører rigtigt efter. Fordi numrene er blevet meget, meget korte. Der synges firestemmigt, der danses, der er lys, og man farer ud og ind. Så bliver sådan et show, og der er ingen, der rigtig opdager, hvad det handler om. Nu arbejder jeg sammen med tre politisk skarpe stand-upper, hvor vi har lavet en stand-up-revy inde i København. Og der er teksterne kommet tilbage. Og der kører vi så en politisk, altså det er politik, politik, politik hele tiden. Det er altså sjovt, det kan jeg godt lide. De er alle sammen yngre end mig. Jeg har begyndt meget at arbejde sammen med folk, der er yngre end mig. Dels fordi det er ret sjovt, og dels fordi det er efterhånden den eneste mulighed. Flemming, du har kort ærmer på. Kan du ryste en vittighed ud af ærmet? Jeg er ikke så god til vittigheder. Den bedste vittighed, jeg er ikke god til vittigheder, men jeg hørte engang af en lille dreng, der hedder Jens. Han kommer og fortæller for en. Det synes jeg er en sød vittighed. Det er sådan en vittighed, jeg godt kan lide. Den er ikke noget særligt. Folk vil sige, hvad er det, og den er hverken uartig eller noget. Den lyder sådan, jeg tager den lige ind i. Der står to køer på en mark. Så siger den ene ko, mu. Så siger den anden ko,
Øv, det skulle jeg også lige til at sige. Det var en lille dreng, der hedder Jens, der kom det. Det synes jeg er yndig. Men det er ikke sådan noget. Jeg kan ikke sige det på en revyscene, så folk ikke synes, det er sjovt. Det synes jeg er sjovt.